Hallo alle sammen, og velkommen til endnu en episode inde på Matrix-serveren. I dag er vi samlet en masse flotte fyre for at spille Matrix bedste miner. Ja, det er mig. Og vi spiller om, at vinderen får lov til at vælge det nye tema. Weed! Ja, hvorfor er det for en skraldespand, I laver det her midt ude i det hele? Nu prøver jeg lige at forklare reglerne, så prøver jeg lige at stå bare sådan nogenlunde stille imens, okay? Okay. Ej, jeg kommer til at smide hårdt over. Altså, vi miner med side touch. Yes. Og vi skal ned og mine de forskellige ores, og de forskellige ores giver nogle forskellige point. Så diamant 7 point, emerald 7 point, guld 5, lapis 3, redstone 1 point, rødsten, wow, og jern 0,5. Så der kan man ligesom selv vælge, hvad der man nogenlunde kan gå efter. Og hvis man samler flest point sammen, så får man alt det, de andre har minet. Alle tingene får man lov til at tage med hjem, plus man får lov til at vælge det nye tema. Hvad får man for en melonblok? Du får ingenting for en melon. Du får kun point for de ting, der står der. Så. Resten, det må du selv beholde. Finder du en spawner og får nogle ting derfra, så må du selv beholde dem, men det giver ikke point. 2 sekunder, drenge. Okay. Og vi har 20 minutter til det. Ej, lad nu væk. Sådan der, hver ting. Og så har vi lige opdateret det. Godt. Drenge, er I klar? Yep. Og vi skal lige sige, til sidst så går vi herop og mødes alle sammen, og så samler vi sammen. Se, Saki, han har taget potions med. Ja, yeah, okay, selvfølgelig. Okay. Okay. Er jeg klar? 3, 2, 1. 3, 2, 1, go! Minen! Hvor skal vi hen? Skal vi ned? Åh nej, hvorfor jeg? Hvor plejer man som regel at mine hen? Jeg plejer bare at starte op i jorden. Hvad gør du? Ja. Yeah. Det er min. Nej, kunne være. Hey. Hvem er der? Hvor er The Mission? Hvor er The Mission? Jeg skal ind til The Mission. Oj. Jeg fandt slet ikke års. Nej, så falder jeg ned. Jeg får dem ikke. Oj, god, hvad det her, det er farligt. Der er jern hernede. Hvad det der hernede? Det er The Mission. Det er ikke mere farligt end Vestegn. Nej, nu er vi alt for mange hernede. Du kan ikke komme. Åh, jeg har fundet en cave. Haha, fuck. Vi er i en cave alle sammen. Jeg har fundet min egen cave. Ej, han har fundet den nu. Prøv, han har fundet sin egen cave. Nej, guld. Nej. Jeg kom til at løbe forbi guld, og så kom jeg ikke derhen. Nej, mere guld. Jeg kan ikke finde noget som helst. Christian, skrid med dig. Skrid med dig. Hvor man slås. Åh, diamanter. Oh my god. What? Han er ikke allerede fået diamonds, altså. Cheater. Nej, Ivan. Gå nu væk, Christian, det er min! Okay, slap af, så er det heller ikke værd. Christian! Yeah. Ej, jeg gider ikke sige... Ej. Værsing er kommet ind med krop og sjæl. Ej, men ved du hvad, han tog alle... Han tog 3 ud af 4 diamanter. Det er sgu da god stil, det der. Jeg tror Damis vinder. Han er den optimale type. han gør jo det, man skal. Næste gang, jeg slår ham i lavaen i stedet for. Ej, men du hoppede ned i mit hul. Det er fuldstændig. Du har aldrig kommet herind. Jeg graver en helt anden vej, efter du var kommet ned i hullet. Har I fundet en cave? Jeg kan ikke finde nogen cave. Jeg synes satan, det er hyggeligt, det her, dreng. Fuck, hvor er jeg heldig, mand. Finder bare cave. Jeg har ikke fundet nogen endnu. Yep. Og der, Ivan. Skal jeg komme tilbage igen? Ja, men jeg finder bare ikke nogen ores inden. Shit! Okay, jeg skal have ændret, hvor fanden det er mit svær henne. Jeg stod lige til at blive zombier. Kul var ikke noget værd, hvad? Jo, minus 5 point. Husk at mine. Ja, bare mine alle kullet. Brug en masse. Tre creepers. Alle kul og gravel, det er DMI også rigtig god til at samle. Ej, kom nu, cave. Jeg er bare... Fuck det, jeg forstår helt seriøst ikke, hvordan du ikke kan finde en cave. Nej, overhovedet ikke. Jeg vil ikke gå den vej, de andre de gik, og nu fandt det kul i det mindste. Jeg vil ikke gå derhen, hvor der er en cave. Jeg finder den. Nej, men... Jeg finder bare min egen cave. Jeg tænker, så går jeg bare den her vej, og så var der bare ingenting. Jeg har dog ikke fundet den der. Ej, okay, så jeg lægger en strategi, der hedder, okay, jeg gider ikke have noget jern, og så er der kun jern. Der er ingen andre ting lige nu. Ja, og så selvfølgelig det mist, der skal hen og snakke med diamanter. Han minede ikke en eneste af dem. Han stillede sig bare oven i det. Det er sgu da genialt. Det er en god tag. Jeg kan godt lide den. Jeg synes, det er god stil. Altså, hvis nej, rich bitch. Hvis du får en dislike på din video, så er det for mig. Jeg hørte en eksplosion. Oj, så er du ikke tæt på mig. Ja, det var overhovedet ikke mig, der går og eksploderer ting. Jeg er i rødsten. Nej, det var vel forhåbentlig en creeper, der eksploderede ting, kan man så sige. Hvorfor sagde den da? Og jeg var lige ved at placere Iron. Det var interessant. Kom nu. Hvor er det der? Her, der er en cave. Så er der selvfølgelig fakler over det hele i den. Åh, undskyld. Så er det min cave. Det er bare sådan naturligt genereret, tror jeg, slags. Du er naturligt genereret. Ja, han da. Sygt des alligevel. Jeg kan godt lide dit des. Altså, jeg ved godt, hvad Sankes... Det er hans far.
Confirm. Oh, jeg skal bruge en cape, jo. Men jeg finder ingenting her. Er det vores... Nej, det er Emil Stabil. Ja, fedt. Jeg har lige fået trabinen. Fedt nok, hva'? Ikke Emil Stabil, please. Det er jo dig, der er Emil Stabil. Ved du godt, hvor meget man har hørt for det der, mand? Øj, bliver du kaldt Emil Stabil hele tiden? Okay, det skal vi kommer ikke til at kalde dig andet for nu, Ray. Det var rigtig dumt. Engang de begyndte også at kalde mig Emil Senil, fordi jeg ikke husker særlig godt. Okay, det er genialt, det der. Det er lidt selvmål, er det ikke? Ja. Er der nogen af jer, der har fundet den her, det her, Ja, det har jeg. Det har jeg. Hvorfor? Hvem er det, der løber forbi jern? Jeg tror, de fleste af os løber forbi jern, for at være ærlig. Virkelig? Ja, jeg finder ikke andet end jern, så jeg tager det bare. The mission miner bare alt jern. Wow. Jeg tager alle de blokke, som I går forbi. Nej, jeg har minet jern. Okay, tak, Feather Falling. Jeg slet. Jeg bad bare lige over kanten, der faldt ned i ravinen fra toppen. Det er en ekstra lille regel, vi glemte at nævne. Hvis man dør, så er man ude. Ja, så taber man. Ja, det er fair nok. Men det er der nok ikke nogen af os, der gør. Vi har rimelig godt gear. Bare vent. Okay, Koba han har... Koba han falder i lava. Koba han har jo ikke rigtig overlevet nogen med Tricks bedste miner indtil videre, faktisk. Så nogen kun dem, jeg ikke har været med i. Godt klaret, Koba. Det er selvfølgelig. Og så var der også en gang, hvor jeg smed min diamond pickaxe med silk touch i lava, som noget af det første. Jeg panikkede. Jeg var jeg offret til guderne. Jeg må have held i mining. Jamen, det er Kovatis. Jeg skal hen til Koba. Hvorfor? Jeg finder ingenting. Jeg vil bare sige, at jeg er ved en død ende. Jeg føler, at The Mission han bare finder det hele lige nu. Jamen, ved I hvad? Der er ingen ja, virkelig. Og hvis The Mission ikke selv finder det... Det kommer ind bag. Så finder Versinger det til ham, altså. Ja, den er jeg med på. Okay, nu fandt jeg en abandoned mineshaft i det mindste. Der er rigtig mange case spiders lige herovre her. Dem må du godt lige tage over, hvis det er. Nej, du skal bare... Nå, shoot. Der er en lave ind. Jeg skal ikke have den der på min hold bare her. Nå, jeg er done, dreng. Tak for det. Jo. Du har vundet? Ja, jeg har vundet nu. Jeg kan ikke mere. Hvad har han fundet? Nå, bare hvad man siger. Hvad får jeg for diorite? Det er det er rigtig mange point. 16 diamonds lige der. Er der noget minus point, tror jeg faktisk. Men du må godt blive ved med at mine det. Du må godt. Hvad slice? Jeg synes ikke, det er helt okay, at du bare slår mig. Det gjorde jeg ikke. Du er ikke mig. Come on, der må det har vi snakket om. Det var der. Ah, folk har været over det hele. Jeg overvejer, at jeg begynder at mine jern nu. Jeg finder ikke rigtig lige noget, synes jeg. Så kalder vi dig Iron Boy. Wow, det er næsten bedre end Emil Tenil, altså. Ja. Ah, der er ingenting. Jo, der er masser af ting. Der er bare ikke noget, du vil have. Nej. Hvorfor er du så kritisk, Leif? Okay. Altså, Versinger blev glad for dig, right, ikke? Smadrer vi spawnere? Det gør du bare. Oh shit, silverfish. Yep, silverfish. Silverfish. Jeg synes, det er meget hyggeligt, du sidder og snakker til dem og tæller dem samtidig. Tæller dem, ikke? Silverfish. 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 Jeg har glemt at mine med silk touch, dreng. Det var synd. Det var da ærgerligt. Ej, det var bare for sjov, dreng. Det var sjovt. Tak. Så hvor mange point har I? 21. Skal vi lige sidde og regne sammen, lige lave sådan en mellemregning, hvor man bare så stille? Det må I meget gerne. Det ville være ret dumt. Vil det gå? Ja. Er du sikker? Ja. Okay. Men du kan godt finde på det. Ja. Jeg har fundet et godt sted lige nu. Jeg skulle aldrig have sagt noget, mand. Nej. Så prøv at gå ned og tage mig, så... Nej, man skal aldrig nogensinde råbe omkring, hvad man finder. Jamen, jeg havde ikke regnet med, at han var løbet hen efter mig. Jeg synes ikke, jeg så ham løbe efter mig. Ej, men Damien, starten, han snyder der... jo altid, hvor han kan komme til det. Øj, det var... Jeg tager diamanter, når jeg kan få dem. Det kunne godt mistænkes for snyd. Kom nu væk, det der. Æderkopper, og så er det en dead end. Fedt. Ryggen. Det ville også være cool, hvis jeg lige kunne gøre det to gange træk. Så vader jeg igennem sådan en helt sti af de der cobwebs, og så er det en dead end. Ej, det var surt. det er ret komisk, det er det. Du har 0% medlidenhed fra os andre. Du valgte selv at gøre det. Det er ikke mange procent. Nej. Finder I overhovedet nogen emeralds? Jeg har fundet en. Nej. Er vi i Extreme Health? Lige der, hvor jeg var, fandt jeg en.
Men jeg tør ikke sige, hvad jeg finder mere. Hvad med ting, man finder i en chest? Er de brugbare? Kan man bruge dem til noget, eller skal man bare lade dem væk? Du må godt gemme dem, men de giver ikke point. Okay. Altså, hvad mindre det er en emerald, så er det jo... Nå nej, det skal stadig være en åre. Nej, det skal være en åre. Jeg hørte en sætte en fakkel. Gå væk. Det er mig. Næ, der det er en... Jeg har ikke fundet en eneste cave nu, der ikke er udforsket. Jeg er plains lige nu. Og alt det, du har udforsket. Og jeg kan se den ene sag. Jeg kan tage den. Ej, jeg smider nok en af jer. Cobblestone-drengen. Jeg er fattig. Jeg vil støtte det, Misten. Hey, jeg har lige fundet diamant hernede i krypten. Nice. Ej, det er så rent ingenting. Altså, han real er så creepy. Det er jo skørt, det. Ellers gør jeg det på et eller andet tidspunkt. Au, nej! Au. Nej, så booster jeg dig bare. Booster. Mente han booster? Det var ikke sådan guld. Han har fundet guld og diamanter. Gør noget ved det, Grip. Tag det, gør noget ved det. Du skal få efter ham og nakke ham. Så får han ikke mit. Han tager mit guld. Ej, var det nederen, han vinder på den måde? Bare jeg fordi synes, han har den bedste connection, altså. Det er den bedste internet-connection vinder. Og I ved det, jeg fandt diamanter, endelig. Fanden er det her? Wow, I stresser altså bare nu, drenge. Meget. Altså, jeg har sådan lidt fra starten besluttet mig for, at jeg ikke vil mine noget, jeg finder, fordi jeg ved, at jeg alligevel ikke vinder. Altså, bare... Du tager bare screenshots af det hele, så du smager hen det bagefter. Så er det godt. Ja, det er en god idé. Så er det slice. What the... Ej, jeg tror faktisk ikke, det vil være okay, drenge. Altså, jeg synes faktisk, det er en rigtig dårlig mentalitet, jeg har. En rigtig tabu-mentalitet. Altså, jeg løber lidt rundt der, hvor der lige stopper nogle gange, så jeg finder sikkert alt det i gemmer. Nå, ja. Gemmer? Det havde jeg ikke lige tænkt over. Ja. Ej, jeg drukker ikke mere. Jeg bliver nødt til at lave en ny strategi her. Hvad går din nye strategi ud på? At vinde. Se. Wow, det er en ej, jeg tror ikke, jeg vinder på det her. Men det jeg kan ikke finde nogen caves, jeg har brugt lang tid på... Vi har 10 minutter tilbage, vi er halvvejs. Okay. Ja. Okay. Jeg føler lidt, at vi bare burde stoppe nu. Nej. Jeg vil have gravet rum ud, hvor jeg sætter det her beacon. Det er et mærkeligt rum, jeg fandt. Det tror jeg ikke rigtigt, du kan nå så meget ved, men held og lykke. Nej, der har været nogen jo. Så speedminer han bare resten af tiden. Jeps. Han er bare ikke en efficiency 5, det har han lige glemt. Efficiency 5. Åh, det er detaljer. Nå ja. Ej, så finder jeg kun et enkelt stykke guld. Wow, edderkop i mit ansigt. Døj. Har du det godt, hvad jeg siger? Hvorfor siger du så mærkeligt? Jeg skulle lige til at kunne sige, at jeg kunne høre en, der græder en, når det slice her slice. Jeg troede bare, det var selv. Hvad laver du her? Gå væk. Men jeg finder lige alle de gode ting. Jeg kan godt lide, du er i tvivl om det er dig selv, der graver, eller om den anden. Jeg troede først, det var mig selv, men så var det slice. Nice. Jeg synes bare, jeg selv ikke, det var i takt med sådan, som jeg gravede. Dårlig connect. Cool day piece. Nice. Altså, jeg har hørt om lag i Minecraft. Nej, jeg har lige fundet noget her. Gå lige væk. Hvad laver du derom? Det er min. Gå lige væk. Nej. Det er mit redstone, det her. Dit våde sten. Det er den, nej, det er point, jeg bare brænder op lige nu. Hvorfor er der så meget lava? Slice, gå nu væk. Nej, det er min. Hvordan? Nej, dommer! Det er sten, min ven. Kom, jeg skal længere ned, ikke længere op, sådan der. Ned. Giv mig noget lava for helvede. Snak pænt, unge mand. Næ. Hvorfor er der ikke noget her? Ej, men. Hvor er mine diamanter? Du er ikke i nærheden. Men han gør dig alligevel bange. Vil jeg sige dit navn? Ikke, mand. Wow. Der er mig, der miner herovre. Jeg miner ikke. Og nu sulter jeg her, hvor han lige spiser. Altså, man behøver jo heller ikke at mine, hvis der man bare tager de andre over. Det er nej. Jeg tror, det er den strategi, The Mission har lagt i på start af. Er der egentlig nogen regler for at slå hinanden ihjel og stjæle hinandens ting? Ja, det må ikke. Det er reglen. Ikke. Hvad? Dia. Oh, der er mange. Hvordan forsvandt det her vand? Det var mig. Hvorfor kan du ikke finde jeg var her først. Skrammel? Det er dig, der gravede rundt ned ved det lava. Det var min cave. Find dit eget skrammel. Jeg var her først. Jeg satte et plan. Og skrev, dette er Sakis cave. Det har du faktisk ikke skrevet. Det har jeg ikke. Men der er jern over det hele. Hvorfor tager du jern? Jeg skal ikke bruge det jern. Jeg skal have de rigtige points. Ja, det er selvfølgelig nok. Men det er det eneste, jeg finder. Jeg bliver nødt til at nøjes med. Jeg finder en masse sten lige nu. Jeg finder også masser af jern. Hvad siger tiden? Den siger hej. 7 minutter. Ja, en 6-7 minutter. Det bliver lidt på gefylen i dag.
Ja, jeg tror ikke, vi har noget stopur kørende. Altså, jeg tilbyder at sætte lidt, men I var sådan lidt... Vi går i gang lige med det samme. Altså, jamen, jeg har et stopur. Jeg er i gang herovre. Så det er slice, der kan snyde med tiden. Fint. Det er rigtig dejligt. Vi skal lige... skal lige finde nogle flere her, mander. Vi var enige om, at Branchman var okay, ikke? Hvad var her? Jo. Det har jeg gjort meget. Hvorfor er folk gået fra lapis? Der hænger lapis her bare med en fakkel. Det er nok fordi, man har overset det slice. Det er faktisk mit lapis, det der. Gider du lade være med at rode i det? Wow, der er... Silverfish. Funden af Silverfish. Kan du da også finde emmeraller? Det hedder faktisk makraller. Og det er i havet. Oj, jeg miner lige kul. Jeg miner makraller. 6 minutter. Hvor meget giver, mange point giver makraller? 6,5. Ja, okay. Flere Saki, de der, han er derovre. Han må have ting over ham. Flere af de her diamonds, bitch. Lava derovre. Jeg finder aldrig nogen diamanter. Jeg vinder ikke det her, ikke med den her strategi. Det gør jeg heller ikke, mand. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der vinder. Alle siger, jeg vinder ikke. Så der må være ikke nogen, der vinder. Jeg fandt lige emeralds. Laven var over. Det var ikke at blære dig, Saki. Jeg fandt også kun en, men jeg sagde lige iron. For at være bange. Jeg fandt lige sten. For at være skræmmende. Ikke for at være bange. Jeg fandt lige både sten. Intimidere, er det det, du siger? Det er lige præcis det ord, jeg søgte. Okay. Intimidus. Ej, lad nu være med den der. Spand vand hele tiden. Forsøg at sætte en fakkel, så hælder bare vand ud over det hele. Det er lidt fjollet, synes du? Ja, det er lidt dumt. Ja. Kom nu, mand. Giv mig nu en ny cave for sex. Ja, jeg går over og spørger efter en ny cave lige nu. Det har jeg gjort hele tiden. Hver gang du finder en ny cave, jeg graver efter en ny. I stedet for. Jamen, alle de caves, jeg har fundet, er der fakler i, så jeg lønner bare mine efter en ny. Så er det jo ikke rigtig en ny cave, vel? Okay, jeg vil gerne call det allerede nu. The Mission vinder. Men lige akkurat det antal point, som han stjælte diamanter for mig. Så, og det guld han fik for mig. Hvem kommer nummer to? Det er mig. Altså, jeg har jo... Altså, vi har holdt det her 6 gange før. Jeg har vundet alle 6 gange. Ja. Jeg tror ikke, jeg vinder igen. Har du virkelig vundet det alle, hver gang? Alle 6 gange, ja. Det er fordi, han har været med til at vælge cave alle 6 gange. Nej, det har jeg ikke. Det er nemlig også den jeg har gang. Kun været med til at vælge cave 4 gange. Nej, det var... Og selv da Crux havde valgt cape, og vidste, hvor der var diamond, tabte han. Hvad? Den her cape, du har valgt her, den er virkelig skrald. Jeg synes faktisk, den er udmærket. Oj, shit. I forhold til, at vi har 5 på miner, så synes jeg faktisk, vi er... Vand med, mand. Jeg må dog indrømme, vi er 6 personer. Vi er 5 plus mig selv. Men det var fordi, jeg talte ikke dig med at slice, for du var ikke rigtig kommet hen i vores cape, jo. 4 minutter. Det er som det er om, at Slice bare er her, men ikke rigtig kæmper om sejren. Tordner det ud. Lige præcis. Ja, han er statist i vores andres løb. Ja, det er ikke engang løgn. Ja, den eneste, der kan høre, det tordner. Ja. Hvis det regner, men det tordner, ikke? Det er fordi, du så højt op, Værsinger. Ja, jeg er sådan højt op på niveau 11. Han er højt op på livet, fordi han finder så mange goodies. Det kunne også være, fordi han er så højt op. Okay, jeg er nok den eneste her, der kan snakke om det. Hvad var det? Åh, jeg fandt en cave! Jeg fandt lige 16 diamonds. Nice. Og 26 diamant pickaxes. Jeg ved ikke lige hvordan, men det gjorde jeg. Det var alle de giver point. Det er der nogen, der og så giver den alle sammen til den, der vinder. Fuck, mand. Så er der ikke noget i den her cave. Og drenge, jeg vil bare lige informere jer om. Jeg er faktisk smuttet tilbage. Du har vundet op. Ja, der er 10 bonuspoint til den person, der først kommer tilbage. Nej. Nej, men vi skal ikke tilbage, vi skal bare op til overfladen. Hvem bonuspoint der først slår Koba ihjel? Det kan jeg godt gøre. Så vinder han. Du kan ikke både vinde og tabe samtidig, jo. Men jeg får 10 bonuspoint. Så ja, 10 så... bonuspoint til 0, det er jo så 10, ikke? Og det er jo faktisk allerede nu bedre, det end det går ind på, at du får pointene før eller efter, du dræber dig selv. Efter. Fordi det er jo for at dræbe mig. Koba, finder du noget dernede? Ja, først dræber du dig, så får du pointene. Men så dør du jo. Og så mister du pointene. Hvorfor er det damage bare løber rundt mellem os alle sammen? Koba, finder du noget dernede? Og skammer os. Han er så confident, fordi han render rundt med 8 diamanter, som er, hvor er 4 af dem fra mig af. Damage, hvor mange diamonds har du? Jeg har 19. Du har ikke 19. Jeg har 19. Fuck, hvor er det klart, mand. Damage vinder. Damage vinder, 100%. Nej, men det er lige meget, han har vundet. Det er, jeg gider ikke mere. Jeg graver ikke mere. Hvor langt er det tilbage? 2 minutter. Okay. Hvad er det mission? Var du lige i nærheden, eller hvad? Jeg stod lige ved siden af dig, jeg hoppede ned og kiggede på, hvad du samlede op. Tog for at mission, han spiller bare med musklerne. Han er sådan en cheater-hacks, der er helt vildt. Nej!
What? Det kan da heller ikke være sjovt at vinde på den måde, kan det? Nej, det kan det ikke, Demetian. Du må jo lige give os andre en chance. Jeg synes, du skal smide noget af det i lava. Jeg synes, du skal smide halvdelen af dine point i lava. Ej, jeg er sådan lidt ligeglad, faktisk. Min water source forsvandt. Nej, nu sætter jeg ild til mig selv. Du mener din vandressource? Ja, også den. Jeg har sat ild til mig selv. I efter at ødelagde min water source, flot. Det er sådan lidt dumt, synes du? Jo. Okay, jeg har bare sådan rimelig meget guld. Jeg håber, jeg kan vinde på det. Det kan du ikke. Jeg var lige ved at mine diamanter med non-subtouch, man. Hvorfor bruger du flere forskellige hakker? Det forstår jeg ikke. Fordi ellers så løber den tør med det samme, man. Hvorfor finder du så meget diamant? Unbreaking. 1 minut. 3. 2. Og nu kæft, Kobe. Demetian, jeg har 32 diamonds. Nej. Jeg fandt en emerald. Jeg løg igen, Demetian. Jeg har ikke 32 diamonds. Er jeg den eneste, der har 32 diamonds? Si, senor. Kom så, jeg skal lige finde nogle diamanter her. Der kan du høre det. Jeg sidder og holder øje med uret her, mens jeg løber rundt. Det var det. Jeg bruger Windows-uret, så I kan også selv følge med. Jeg kigge ned i bunden. Jeg synes, det var som om, du sagde flæskesteg. Ja, det gjorde jeg ikke. Tid. Stop. Stop. Nej, jeg har fået 3 diamanter. Jeg hedder jer. Inventory check. Yes. E. Så skal I lige kigge. Hey, Kuba, kan du se den der creeper der? Godt. Og så... Prøv at se, hvor meget guld vi lige gik glip af. Nå, men den får jeg jo så lov til at beholde. Ja, det er godt det der. Nej, det og så hopper vi simpelthen op til overfladen og tæller sammen. Ja, hvor mange der. Jeg skal lige have de her diamanter. Der er to derovre, og ja, der er også to derovre. Der er sikkert flere, der gemmer sig. Så er vi tilbage. Okay, det var flot versinger. Du er dygtig. Det var bedre anden gang, Vassing. Vi blev færdige med mine. Vi har været deroppe og tælle sammen. Der er nogle af os, der tog længere tid end andre om at tælle sammen. Det er også matematik på højt niveau, det her plus. Men vi ser ikke nogen navne, The Mission. er der nogen, der har fået over 300 point? Nej. Ja. Ja. Okay, ja, det tror jeg. Du skal nok spørge, er der nogen, der... Ja, og nogen, der har under 400? Ja... Vassinger har under 400. Du er ude. Mener okay, du det? Okay, du... Hold op, Vassinger. Okay, er der nogen, der har under 450? Under 500? Jeg har under 500. Damage, har du under 500? Ja. Seriøst? Ja. Har du regnet forkert? Nej. Okay. Ej, der er nogen, der har under 510? Ja. Okay. Grip er ude. 520? God, du må godt snart sige stop. 530? Det har jeg. Jeg er på 521. Face off, Kova! 540. Er der kun jer to tilbage? Okay. Klar. I skriver det i chatten. Jeg er kommet til... Altså, jeg er kommet... Prøv at høre. Jeg er kommet til at lukke min lommeregner. Så jeg har mistet mit tal. Hvorfor har vi ham med på hånden? Tæv ham, mand. Nå, vi holder lige en kort pause, og så kommer vi tilbage med Kovas tal. Tror du, det er højere end Sakis? Hvem vil være vinderen? Er det Koba eller Saki? Vi kan også... Og sådan slice at kigge på. Vi er tilbage lige om lidt. Okay, Saki! Jeg regner det lige ud igen. 2 sekunder. Eller Koba! Nå, jeg har min score nu. Okay. Og vi er tilbage med den spændende afslutning. Skal vi skrive det i chatten? Ja, okay. I skriver jeres tal i chatten. Okay. Koba, okay, alle der har over 500 skriver deres tal i chatten. Nå, okay. Er I klar? Okay. 3, 2, 1, nu! Ej, jeg drillede bare. Fuck, du narko! Jeg drillede bare. 560. Ja! Havde du 600? 659, bitches! Hvordan? Jamen, Saki har... Nå, guld. 500. 600? Ja, er det seriøst, Saki? Ja. Ej, jeg bliver nødt til at regne det igennem. Jeg synes det altså, det virker. Det der guld der, det er alt for meget værd, jo. Ja, det er rigtigt. Du har dobbelt så meget guld, så også, ikke? Og det er altså, mens der lige finder på undskyldninger, så tager jeg lige jeres ting i test her. Yes. Ja. Vil du være med at tage det ud, når vi er i gang med at kontrollere det? Ja, men jeg... Vi har videobevis alle sammen. Hold nu op. 20 minutters mining. Må du ikke kunne klare at gøre det igen en anden gang? Skip bagefter. Tillykke, Saki. Nej, Saki, hvad var det, du skulle nu, hvor du vandt? Saki. Hvad ved, hvor hvad? Der er et eller andet fusk, det kan altså ikke lade sig gøre. Det er statistisk usynsynlighed, det der. Ej, det er fint. Tak, min diamond drenge! Saki, du skal fortælle os noget om, hvad der skal ske i næste, det næste tema. Vi er ved at være færdige med Hobbiten, så vi skal starte på et nyt tema. Og det bliver... Ja, Creeper! Ikke Creeper. Er det Creeper, der står ude og begå selvmord eller sådan noget? Nej, jeg har fundet mig en spawner. Yay!
Vi prøver at lave, i stedet for at det bliver sådan en form for tema, så bliver det bare en begrænsning af, hvad man skal bygge indenfor. Så man skal bygge ting op i luften. Yay! Det bliver Yay. Det næste. Man kan selv vælge, i hvilken stil, men bare det er op i luften. Det må ikke røre ved jorden. Nej. Er der nogen, der kan huske vejen hen til portalen? GG, ja, ja. World 8. Ej, vi slutter, så er der bare. Nej. Nå, vi skal afslutte. Tak fordi I kiggede med alle sammen. Ja. Hej. Smid meget gerne like, hvis I kunne lide den her episode. Yay. Og nu skal vi møde Grip. Hvad? Hvorfor mig? Koma, du er ikke død endnu. Koma. God slutning. Hej. Hej. Farvel.